Hvis man skal opleve Aarhusgade og Nordhavn, så skal man derud nu. Og så har man nogle gode historier til sine børnebørn, og gode historier for resten af sit liv. Og når jeg fortæller noget, så synes jeg, at jeg tager udgangspunkt i, hvad jeg selv synes er spændende, og hvad jeg forholder mig til. Jeg er jo guide mange steder i København i de her år. Og som jeg oplever det, så er mit udgangspunkt også at have kendskab til Københavns overordnede kommuneplan og strategier. Og da jeg nu havde lavet mange byggerier, også i Ørestaden, og lavet forskellige steder, der nu har været i byggebranchen i så mange år, så synes jeg, at for mig, der var det en ideel kombination i at kunne fortælle med min historiske baggrund omkring det gamle København, og med den historie, og så knytte fortællingen hver gang til det, som sker i de udviklingsområder. En del af det, der sker i København i det her år, at det faktisk er nogle udviklingsområder, som jo på mange områder er 10 gange større end hvad Christian den 4. i 1600-tallet beskæftigede sig med. Så det er jo en fantastisk udvikling i forhold til hele Københavns udvikling og hele Danmarks udvikling og Øresunds regionens udvikling. Vi er vidne til det. Så det er nu, man skal ud og se det.